Juletiden er over os, og vi er kommet her til en høj bakke i Judæas vildmark med udsigt over Betlehem mod vest, som ligger omkring 8 kilometer syd for Jerusalem. Vi er kommet her, fordi jeg ønsker at tale om Jesu ydmyge fødsel. Profeten Mika talte om Betlehems ringe status blandt alle Israels slægter og stammer. Du Betlehem Efrata, du er lille blandt Judas slægter. Fra dig skal der udgå en, som skal være hersker i Israel. Hans udspring er i fortiden i ældgamle dage. Denne passage er også citeret i Matthæus evangeliet kapitel 2 i historien om de vise mænd fra Østerland, der kom for at lede efter det barn, der blev født som jødernes konge. Zakarias kapitel 9 siger også, at den lovede Messias, som de ledte efter, ville komme ydmygt ridende på et æsel. En ydmyg tjener. Han siger, bryd ud i jubel, Sions datter. Råb af fryd, Jerusalems datter. Se, din konge kommer til dig, retfærdig og sejrrig. Sagtmodig, ridende på et æsel. Med andre ord, en ydmyg tjener. Jeg har altid elsket at værdsat, hvordan den store bibelforsker Dwight Pryor plejede at sammenligne Jesu ydmyge fødsel med Herodes den Stores styre. De levede begge på samme tid. Herodes var ikke en stor mand målt i karakter og tapperhed. Han vandt ikke store kampe. Han blev kaldt Herodes den Store, fordi han var en stor bygmester. Og Herodes blev udnævnt af romerne til at herske her i Judæa-provinsen i Israels land. Han forsøgte altid at vinde Roms gunst ved at bygge store byggeprojekter til dem, såsom den mægtige fæstning nede ved Masada langs det Døde Hav, og den meget imponerende havneby Caesarea nær Middelhavskysten, som han trods alt opkaldte efter Caesar. Men Herodes var også halv jøde, og han hævdede at være jødernes konge. Og for at vinde det jødiske folks gunst, byggede han Mekpela, kendt som patriarkernes grav i Hebron. Og han udvidede det andet tempel i Jerusalem kraftigt. Samtidig havde Herodes et stort ego og byggede et kæmpe palads til sig selv lige syd for Jerusalem, kaldt Herodium, hvor vi er i dag. Han brugte slavearbejde til at barbere toppen af dette bjerg af og bygge sin tids største paladskompleks med marmorbadet og sit eget teater med plads til 400 deltagere. Tænk lige på det. At Jesus kun 3 kilometer derfra bliver født bagerst i en hule i Betlehem og lagt i en krybbe, da de vise mænd kommer for at give deres gaver til ham, der er født som jødernes konge. Stjernen førte dem ikke til Herodium, den førte dem til Betlehem, hvor Jesu forældre, Maria og Josef, kunne se over mod øst og se dette mægtige, storslåede palads, bygget til en rivaliserende konge, som kaldte sig jødernes konge. Sikke en kontrast. Det er ikke så mærkeligt, at de hurtigt flygtede til Egypten efter englenes advarsel. Så lad os denne jul huske på denne dyrebare gave, vi modtog ved Jesu fødsel, som kom til denne verden i så ydmyge omgivelser. Må han regere i vores hjerter denne jul.